Det her, det er Mette Katrine. Hun er 27 år, er opvokset på Vejlekanten i det smukke Østjylland og har lige siden hun var helt lille været en del af et miljø, hvor traditionel dansk folkemusik og folkedans er en naturlig del af hverdagen. Mette Katrine spiller harmonika og har netop færdiggjort sin uddannelse som musiker og underviser på det Fynske Musikkonservatorium. Finn Alfred Larsen er 69 år og er født og opvokset på Stenbroen i det indre København. Han er sanger og musiker og har et enormt repertoire af forskellige gamle viser og sange fra København og omegn. Og så er han i øvrigt en kendt skikkelse her i Dragør, hvor han har boet i mange år. Her er han på vej hjem efter sin daglige dukkert i Øresund. Hej Finn. Hej Hans. Går det godt? Ja. Skal vi ud og have en svømmetur? Nej, jeg har lige været. Nå. Så det bliver ikke i dag. Ja, det kan jeg se. Jeg skal ud og spille på, jeg skal op på museet Okay. og spille. God fornøjelse. Ja. Ses vi i morgen. Ja, det gør vi. Hej. Da hun havde gennemført sin uddannelse som musiker og underviser på det Fynske Musikkonservatorium, besluttede Mette Katrine sig for at opsøge nogle af de ældre musikere, sangere og traditionsbærere, som lever rundt omkring i Danmark. Det var et Amager-kilde. Goddag. Goddag, goddag. Det er mig, der er Mette. Er det dig, der er med det? Ja, det er det. var Tak godt. fordi jeg måtte komme. Det var hyggeligt. Kig dig om derinde. Jeg skal lige have tørret alt det her. Okay. Der kommer jeg ind. Bare se her, der er noget kaffe. Kom og sæt dig her, Ja, tak for det. så kan vi sidde og snakke lidt. Det var godt, du kom. Det var hyggeligt, at jeg fik lov til at komme. Og du kommer langvejs fra Jeg er måske. lidt syd for Vejle. Okay, ja, det er langt væk. Ja, det er langt væk. Jeg har godt nok ventet dig, men jeg sad og rodede med, eller stod og rodede med min snitterarbejde. Ja. Kan du godt se, at jeg snitter sådan en figur. Ja. Ikke? Og det armene sætter jeg på. Bagefter. Ja, så kan han. Det kan jeg se, jeg kan jo finde ud af. Men du ved, jeg skiller dem ad, men de skal jo. Du kan godt se, hvad det er for en figur. Ikke? Jo. Det er ikke en Amager-bonde. Nej. Den skal sidde der. Ja. Og så og det gør jeg nu til Amager-bonde, det er fordi, jeg skal jo spille, jeg skal ud og spille, og så går jeg og laver sådan noget for at tænke. Jeg skal gå og øve mig på en vise til i eftermiddag. Så det er sådan en mental forberedelse. Ja, det er det nemlig. Så jeg sådan, hele tiden memorerer. Ikke? Og hvis man kan ikke bare sidde sådan her og memorere og tænke. Man skal have noget, der bortleder opmærksomheden. Hvor hjernen kan køre sit eget løb. Ligesom når du kører bil. Du kan godt tænke, mens du kører bil. Ikke? Ja, det kan man Eller sige. min søster strikker, mens hun snakker, for eksempel. Hvad laver du ellers, når du... Ja, så laver for eksempel den her kniv, har jeg lavet. Ja. Det er jo det er noget, den kommer også langvejs fra. Det træ, det er noget op fra Karelien, op ved Finland, der hedder Masurbirk. Okay. Og denne her kniv, den er let. Den er nemlig let. Den her kniv, den er lavet af pibetræ, bruyere. Det er blevet til en hest. Det troede den skulle være til en pibe. Man kan ikke vide, hvad der er inde i sådan et stykke træ. Det kan man nemlig ikke. Nogle gange så kommer det mærkeligste ting ud af det. Men det er jo meget pæne ting. Og så er det ben, det her. Ja, og det her, det er en rensdyrtak fra et stort rensdyr op i Samerland, der skulle have løbet hornene af sig. Det fik det så. Og så fik du den. Ja. Så det er lige ved at kunne stå sådan. Ja. Det er sådan noget, jeg går og laver. Og så laver jeg instrumenter. Må ikke der ligger noget her i rodebunken. Prøv at se sådan her. Det er en stor kronhjort. Ja.
der har løbet ud på Amager Fæle. Hvordan ved du det? Ja, det var der, jeg fandt den. Og jeg løb efter en hund, som havde den i munden. Det var en hund, der havde fundet nede i en grøft. Sådan en dinglende knogle, der hang der i nogle led. Og så løb jeg efter den der hund, og den løb forskrækket og tabte det, for det havde den aldrig oplevet, at den ikke engang måtte have sådan en knogle. Og så blev det til en fløjte. Mm-hmm. Nej, det lyder fint. Den kan bare den melodi, ikke? Og det er jo sikkert en gammel melodi. Jeg ved det ikke, men det kan da være, at den er mange tusind år gammel. Men det er en knogle fra en. Det hedder forløbet. Forløbet, det kalder jægerne det. Det er det stykke, tror jeg, der sidder der. Har du den med ud at spille? Ja, ja. For sjov herhjemme? Ja, fordi jeg spiller for børn. Jeg spiller for børn og andre, der har lyst til at høre det. Ja. På biblioteker eller på skoler. Eller jeg spiller på middelaldermarkeder, for eksempel. Spiller sækkepiber og fløjter, og så viser jeg børn, hvor lyden kommer fra. Mm-hmm. Altså, hvor lyden kommer fra? Ja, lyden, du kan se her. Det her for eksempel, en kazoo, kender du sådan en? Ja, sådan en Freddy Fræk fløjte. Ja, det hedder den da også i din alder. Men i gamle dage, der hed det en mumlegøj, da jeg gik i børnehave, havde sådan en. Og min børnehavefrøken, hun var ikke klar over, hvad hun satte i gang. Bare fordi hun gav mig sådan en, der hed en mumlegøj, ikke? Og, bare ordet. Det, ja, men jeg synes, det er mere dumt, den hedder en kazoo, for man suger ikke, man puster jo, ikke? Og man kan spille med det samme. Der er ikke noget med fingerteknik, vel? Alle kan spille på den. Det er lidt smart. Eller sådan en her. Du skal se her. Et elektrikerrør, der kan spille. Det vidste elektrikerne ikke. Og hvis jeg vil skifte toner, så er bare den af, ikke? Og den har alle naturtonerne fuldstændig som et horn, signalhorn. Okay. Hvordan gik det så til, at musikken blev en del af dit liv? Ja, det er jo langt tilbage. Det er nogle gange, jeg har faktisk tænkt over det, fordi jeg er jo musikpædagog nu. Og det væsentlige for en musikpædagog, det er jo at finde ud af, hvordan begynder det hele. Hvordan kan man tjene børn og andre til musik. Og jeg kan huske, jeg boede jo i meget små forhold. 5 mennesker i en toværelses. Og hvis der var fest, så stavlede man sengen op ad væggen og dækkede bord over et eller andet mærkeligt. Nogen tog døren af og brugt til bord. Og så blev der sunget. Der blev sunget især, når mine onkler begynder at diskutere politik. Og det gør man, når man får nogle snapser, så bliver man meget klog op i hovedet. Så kan man ordne det hele, ikke? Og så sagde min mor altid, syng sang. Og så havde enten hun, eller en tante, jeg havde, eller en beboer i huset, de kunne nogle sange. Var det for at afværge? Ja, og så vi lå jo, små børn, vi lå jo og hørte det. Og så kunne vi se, så grinede folk pludselig fra at have været gale. Så på den måde fik jeg et indtryk af, at det kunne bruges til noget. De styrede stemningen? Ja. Og så kom min mor en dag med en banjo, en lille banjo, og sagde, for jeg havde jo pladet lidt med en banjo, og sagde, her har du den, og du får 1 krone, når du kan spille en melodi på den. Og det var jo en mægtig indgangsvinkel at få 1 krone. Det var mange penge dengang. Og det var hun slet ikke klar over, men jeg har levet af det siden. Ja. Ikke? Det var meget væsentligt. Så altså det der med, at man sang nogle mærkelige sange, så hørte man jo alle mulige sange fra gård og gade. Der var altid nogen, der sang, og børnene vi sang jo mange sjove remser. Ikke? Jeg kan lave mange bassereller og slå på tæven, så det skralder. Jeg kan få en loppe til at stå på hænder, skære tænder kan jeg selv. Jeg kan få en lygtepæl til at grine sig ihjel, men drikke en bajer, når flasken er tom. Det må du aldrig bede mig om. Altså sådan nogle pjattede sange. Ikke? Og så var der en frygtelig masse gårdsangere, meget dygtige gårdsangere, som gik rundt i gården og sang, selvom det var forbudt. Mm. Vi havde jo en gård med skraldespand og sådan noget, og så stort skilt, hvor der stod leg forbudt, ophold forbudt, musik forbudt, boldspil forbudt, opklæbning forbudt. Alt var forbudt. Man måtte ikke more sig? Nej, det var en frygtelig tid jo. Det var tilbage der i 45.
Og henne i gården, i porten, der stod bankning mellem 8 og 10. Så det fik vi altså. Bank. Også selvom klokken var over 10, hvis vi kom ned i porten. Men alligevel kom gårdsangerne. Men de kunne jo skynde sig at løbe igen. Og det var en sjov historie, altså. Det var en sjov oplevelse. Vi samlede penge op til dem og puttede i deres lommer. Og nogle gange var pengene... Det ved du godt, man synger, at man skal pakke pengene ind i avispapir. Har du aldrig hørt det? Jo. Og det er fordi, selvfølgelig, så hopper de heller ikke, men så kan man også se, om de er varme, fordi der var nogen, der holdt dem over gassen, så de blev glødende. Når så de røg ned på jorden. Jeg har samlet sådan en toører op med tommefingeren først, du ved. Og så blev den hængende på tommefingeren, så stod der 2 brændt ind i tommefingeren. Der var nogle af dem, der ikke synes om musikken. Det var dem, der ikke kunne lide, der gerne ville have fred. hvis ikke gårdmusikanerne var gode nok. Men det var de som regel. Det var dygtige musikere. Og de sang de sørgelige sange. Okay. Det var dem, der gav mest. Og så, der var en lille banjomand, som jeg kan huske, nu tænker jeg jo mest på det musik, der betød noget, når du siger, hvordan jeg kom ind i musikken. Der var en lille banjomand, som ikke havde nogen banjo mere. Han havde nok sat den på lånekontoret. Det hed onkel. Onkel? Ja, det kaldte man onkel. Okay. Når man sagde, hvor er din banjo? Den er Henriks onkel. og så stillede han sig op i gården, og så spillede han på den her banjo, han ikke havde. Så sang han, det var der var ingen garavang i ungdommens, hvor der var dag, jeg var i bare ottervung, og så må der vuk. Jeg slog der min tittevid med badavand, jo spillevel, det var der var mit tittevids for drøtte viv. Jeg slog der min tittevid med badavand, jo spillevel, det var der var mit tittevids for drøtte viv. Jeg satte hvad til, der var jeg ettevelsker, der var hvis blot var du ettevelsker, var vej. Og hvad der var du ettevelsker, skal der vel du få det, hvis blot var du ettevelsker, var vej. Og hvad der var du ønsker, skal der vel du få det, hvis blot var du elvelsker, vej. Og det gav penge. Og vi var meget imponeret, at vi skulle sige, det var sjovt at sige. Og så stillede han sig et sted i gården, det gjorde gårdsangerne, de fandt akustikken. Så deres sang, den gik sådan fra væg til væg og blev kastet over i sidegård og alt sådan noget, man kunne høre dem over det hele. Ligesom dem, der skulle slive knive og sakse. Og så gik der også en lille mand, dengang i gaden. Der gik en lille mand i gaden med en hund, og han mindede meget om en bog, jeg fik læst højt, der hed Frændeløs. Han gik med en stor hat og en taske. Du kender måske Frændeløs. Den har min mormor læst for mig. Ved du hvad, han spillede på sådan en. Du skal du bare se, den er altså sjov. Den havde han, det var det eneste. Og så gik man og samlede penge op til ham. Sådan en lille cigar her. Nej. Det ligner en lille ubåd. Ja, det er rigtigt. Ved du, hvad det er for en? Hvad hedder den? Er den ocarina? Det hedder en ocarina, og det betyder lille gås. Okay. Det er en italiensk, den kom i midten af 1800-tallet til heroppe til Danmark. Den blev opfundet dernede. Og så der gik han. Sådan en lille fløjte. Som kan sige så meget. Bang. Hvorfor skal man så være trommeslager, hvis man kan gå med sådan en lille en? Den kan lige sidde heroppe. Det er nok. Så kan man også løbe, hvis man nu vil gå musik. Ja, men det er jo helt... Altså, sådan nogle ting, det brændte sig jo ind i hovedet på en, og jeg gik bag i ham der hele ned ad gaden og tænkte, nej, hvor er det fantastisk. Kom gårdsangeren tit tilbage, eller hvordan lærte du sangene sådan rigtigt? Ja, altså jeg lærte jo sangene dels af gårdsangerne, der sang, og de sang jo de sørgelige sange, og det... Og så havde jeg min familie der, som jeg siger, hvor de sang tit til festerne, og min mor sang meget tit. Min mor, hun sang ikke særlig godt, og det pudsige var, at hun sang altid, når hun var ked af det. Så gik hun og sang for sig selv. Og jeg lærte nogle sange som familien og mine venner. Der var nogle små drenge, som mig selv, som havde nogle af de der rabaldersange, som vi jo så gik og lærte remser. Og i børnehaven havde jeg lært nogle sange, og på gader og stræder i gårde, der hørte man jo. De sang jo meget, for der var ikke den samme underholdning, som der er nu. Og så var der jo senere radioen, og vi hørte jo, der var tit i radioen, så der var altid, enten var det refrængssang, eller også var det de der småfrække sange, som vi synes jo var meget sjovere. Og ligesom der var noget, der hed Peter Vesely-historier, så der var altid nogle, og det måtte gerne være lidt frækt. Eller rabaldersange, ikke? For eksempel sådan en gammel revysang, sådan
som jeg stadigvæk kan huske, som lyder sådan her. Ja, den er fra sidste 1800-tallet, hvor Christiansborg Slot brændte. Den hørte jeg hjemme i min familie. Den lød sådan her. Her i vort lille land, Tyskland, her i vort lille land, der er så mange bøller, knalde med det, falde med det, jokke, der er så mange bøller, som vi kurerer kan, som vi kurerer kan, ved Christiansborg Slot brand, brand, ved Christiansborg Slot brand. Der ville de skulle negle, knalde med det, falde med det, jokke, der ville de skulle negle, men det gik jo ikke men det gik jo ikke an. Altså sådan nogle vrøvlesange, dem husker man jo, fordi de var sjove. Ja. Der var noget med det. Hvad kan man sige, nu om dagen, der er de fleste omkvæd, det er ja, ikke? Men dengang var der altid noget med fliong, gong, og kridte, vidt og alt. For munden kom på arbejde. Ja, der var tale, sådan leg med tale og sprog. Så det var en sjov måde at lære det på. Det gjorde vi dengang. Har du ikke nogle billeder, som jeg må se fra din ungdom? Det har jeg, ja. Det var ikke, fordi man lavede så mange billeder dengang, men jeg har der nogen. Der ligger nogen her. Ja. Nu skal du bare se. Der er mit gamle vandrekort. Et vandrekort? Det er sådan et, vi startede jo med ret hurtigt, da jeg var 14 år og vandre. Når man bor 5 i 2 værelser, så er man ikke meget hjemme. Så er der om at komme ud. Og så fik man jo et stempel, hver gang man kom på de der Mosehuset, og hvor det nu hed. Og der var nogen fra Tyskland og Schweiz og sådan noget. Gypsy Shack. Ja, det var sådan det Shack, vi havde. Vi havde også et, der hed Kvindehaderbanden. Men det holdt vi op med. Tiderne skifter. Og her, der er et billede fra mine helt unge drengeår. Med gitaren. Ja, hvor vi sidder og spiller guitar på en lejrtur. Og her, der er et billede nede fra Spanien, Ja. hvor der rejste jeg med balalaika, Ole. Han går det jo selv, ligger en balalaika og en guitar. Nå, det er derfor, han hed det. Ja, fordi han spillede i virkeligheden violin også. Men vi kunne ikke kalde ham violin, Ole. Nej, det lød ikke lige så godt. Balalaika, Ole, det klinger bedre, ikke? Så han var rigtig dygtig til alt. Han var irriterende dygtig. Når jeg havde siddet og øvet mig en hel uge på et nummer og sagde, nu skal du bare høre, så lyttede han til det, og sagde, nå, er det sådan her, og så spillede Og så kunne han? Ja, Nej. det er jo en tarvelig noget, ikke? Her, der er vi en tur på, der er vi på Sicilien, Ja. hernede. Og det dernede, det er nede i DDR, vi var nede og spille. Hun står med et lam. Hun står med et lam, det var fordi, det er en forhyrden, han står der. Ja. Så ser ikke? Og der dansede jeg i en meget lang periode, i noget, der hed ungdomskoret. Og der kan du godt se, der er omsværmet af en kvartet, eller en femtet af flotte, dygtige piger, der danser, eller synger. Ikke dårligt. Dernede, der er Egon Aagaard, en af Danmarks fineste harmonikaspillere. Kan du huske? Har du hørt om ham? Jeg har set ham i Matador, der er sådan... Nå ja, scene, hvor der spiller han togmand, eller sådan noget, porté. Der er stort set vandreudstyret. En lille sovepose og en guitar. Det var nok. Det var nok, der er på vej hjem fra Norge. Også med guitaren. Ja, det havde vi jo altid med. Der var begyndt jeg at spille banjo. Og der havde jeg banjo med. Men hvem er den anden? Det er en, der hed Erik. Han spillede, eller han blev kaldt for saltsyre, tror jeg. Og her sidder jeg og hugger et stykke rugbrød over. Det er efterhånden lidt gammel mad. Vi sidder og spiser noget gammelt. Det holder jo altså. Når vi fik et blaf med en pæn familie, og så kom ind i bilen, så når vi har kørt 1 kilometer, så lukkede de vinduerne op. Og når vi har kørt 2 kilometer, så standsede de, så sagde de, vi skal ikke længere. Og det var fordi, når vi gik med sådan et stykke gammel pølse i rygsækken, og vi havde sovet sådan ved et bål om natten der, så var det ikke særlig sjovt at få os ind i bilen. Jo. Så det tog lidt lang tid at blaffe. Ja. Det her, står vi oppe i bjergene, oppe i Sankt Bernhards passet. Det er balalaika og mig også der. Sne og shorts. Ja, det vidste vi jo ikke, vi skulle derop. Man vidste jo aldrig. Vi standsede bilen, og så sagde, hvor skal du hen? Det skal vi også.
Så det passede altid. Ja, her der står jeg på Sicilien med en hvid pige, der hedder Rita, og en sort pige, der hedder Rita. De kom ned fra de danske fra Guldkysten. Det vil jeg sige nu studerede hun i Paris. Og der står jeg i 1962. Der står jeg med en lut. Kan du se den der instrument, jeg står med der? Den har sådan sjov. Det er mig, der står med ryggen til det, ja. Og det var lige omkring der i 1962, der blev lavet en stor undersøgelse på Nørrebro om, hvilke viser der fandtes. Hvilke viser, der var kommet med fra land til by. Det var Torgild Knudsen, der lavede en undersøgelse sammen med blandt andet en, der hed Morten Levi og Anders Enevig. Og der var vi med i de undersøgelser. Alle de viser, vi havde fra vores opgange og fra hvor vi nu opholdt os. Lavede de bare selv det, eller? Nej, de lavede en stor undersøgelse stødt af Dansk Folkemindesamling, og for at finde, og de fandt altså utrolig mange, over 1500 forskellige viser, som figurerede på Nørrebro. Og så gik de ud fra, og så var det samme på Vesterbro og i Aarhus og Aalborg. Altså det var hvilke sange kom ind til byen? Og de kom jo ud fra hele den store indvandring, der var ude fra land til by i industrialiseringen der i sidste i 1800-tallet. Man havde jo undersøgt, hvilke landarbejderviser og alt det der, det havde man jo indsamlet. Tang Christensen havde indsamlet. Men nu ville man vide, hvad var der inde i byen. Og der var vi med og nogle af de her fester her, der sang vi jo de der viser, og de gik og optog os. Og den lut, den har jeg stående lige her bag i mig. Ja. Så kan du prøve at se. Hold da op. Den har et fint hoved her. Den helt galionsfigur. Ja, og den er fra 1929. Står der det i den? Eller? Ja, det står der. Det er en Just Poulsen. Og det er en dansk guitarbygger, som også byggede denne her, og det er den eneste, han byggede. Og det er det første instrument, der står i hans notesbøger. Og den har jeg købt af en gammel visesanger for mange, mange år siden. Den købte jeg for 80 kroner, for han havde haft den på stående hos onkel, så jeg havde på lånekontoret, ikke? Og lånesedlen havde han fået lånt 80 kroner på den. Det var mange penge jo i for sig. Så sagde han til mig, at jeg kunne købe lånesedlen, for han skulle ikke spille mere. Han spillede på den her, og det der, det er en tibetansk munk, der er blevet sat på af Just Poulsen, fordi at det skulle se flot ud, for han var visesanger. Han sang Bellman. Så det er en fantastisk basgitar. Lutsgitar hedder det. Nu skal jeg prøve at spille på den. Der er meget lyd der. Skal jeg synge sang? Det må du gerne. En, jeg lærte af ham. Det er en sang over fra brunkulselejrene over i Jylland. Det er der, hvor du kommer fra. Ja, sådan næsten. Ja, det er ikke derovre. Der er brunkulslejre flere steder, men altså det er sådan nogle, at de, der har arbejdet derovre, de har sikkert sunget det. Jeg fødtes ud i Pakistan. Min mor, hun kaldtes Malibran. Hun spåede i kort og sang. Hun endte i en galgestang. Hun lærte mig sit ladelo, sit ladelo, sit ladelo. Den endeløse landevej, den lokker mig og drager mig på vandring uden med og mål. Jeg slider skæv min støvlesål og nynner på mit ladelo, mit ladelo, mit ladelo. Og når jeg kommer til et hus, så nægter de mig skærkrus og kalder mig for 20 dreng og banner mig og al mit slæng og al mit kære ladelo, mit ladelo, mit ladelo. Kun piger smiler, hvor jeg går og glatter hastigt deres hår og beder mig spille, hvad jeg vil. Så vil de gerne danse til al mit kære ladelo, mit ladelo, mit ladelo. Men hvem skal se min sidste stund, når som en blind og skabet hund jeg sejner på en øde mark med huden fuld af hug og spark? Og al mit kære ladelo, mit ladelo, mit ladelo.
det ikke en sød vise? Jo. Fra brunkulslejrene. Der var en mand oppe i Hillerød. Jeg sang den deroppe for nogle år siden. Så var der en mand, der kom op og sagde, den vise har jeg ikke hørt siden jeg var barn, sagde han. Jeg sagde, hvor kommer du fra? Jeg kommer over fra Midtjylland, fra Give, sagde han. Så har han hørt den derovre. Jeg har aldrig hørt den. Når nu er du ude at spille, hvad er det så for en slags jobs? Ja, det er jo meget forskelligt. Det kan jo være Tønderfestival, visefestivaler, visevenner. Det kan være barndåber, det kan være begravelser, det kan være et festligt lag, hvor jeg skal samle nogle folk, og det kan være et sted, hvor jeg skal skille nogle folk. Jeg har været ude at spille, hvor de for eksempel siger, du må endelig, hvis der er nogen, der begynder at diskutere, så spil. Og det ved jeg jo fra min egen barndom, at det virker, ikke? Og et andet sted, hvor de siger, hvis der er alt for dødt, og de ikke siger til hinanden, de kender ikke hinanden, eller de er uvenner, så spil. Ja. Altså man kan bruge det alle steder. Og det er jo det, der er det fantastiske ved musikken, at den bliver brugt som sådan en samler. Jeg er en brugsmusiker, der bliver brugt til at samle brikkerne, samle en fest og få den til at glide. Ligesom hvad kan man sige, festen får et forløb ved, at musikken jeg spiller svagt, når de snakker, og hvis de sidder, der er døde punkter, så kan jeg spille kraftigt, hvis det er, ikke? Sådan. Det er jo det, en radio ikke kan, eller en grammofon ikke kan. Den spiller på den styrke, du har sat. Ja, du fornemmer, hvad der lige sker i rummet. Jeg sidder hele tiden og fornemmer, og jeg kigger på folks fødder, om de er med, eller om de ikke er med. Så kan jeg se, der er nogen. Om de vifter med. Og jeg spiller på, så spillede jeg for eksempel på et sted, hvor de skal have noget muntert, og så jeg har været ude for mange mærkelige ting, sjove ting. Altså, jeg sidder jo som musiker og jagter mange ting. Jeg kan huske et sted, hvor til en konfirmation, hvor at forældrene var uvenner, og der var fuldstændig stille. Og tjeneren kom og sagde, det her får du aldrig en fest ud af. Jeg sagde, det skal jeg vise dig. Og så satte jeg dem alle sammen op på gulvet og lavede fællesdanse med dem. Ikke? Så kom festen i gang. Ikke? Og så er det andet sted, hvor jeg spillede på. Jeg spillede på sådan en restaurant, sådan en politisk værtshus i de gamle dage i 70'erne. Og der sad jeg og spillede nogle alvorlige viser om det virkelige barske liv. Og så kom der en pige op til mig og sagde, ved du hvad, jeg har sat op fra mit arbejde. Min datter er narkoman. Jeg har mistet min lejlighed. Jeg har ikke råd til at betale huslejen. Og for de sidste penge går jeg lige ned og drikker mig en øl for at blive lidt godt humør. Og så sidder du og spiller sådan noget lort. Kan du ikke spille noget ordentligt musik, så? Jeg skal prøve lige at give dig et eksempel. Gerne. Hvor du kan se, at det er med at vinde det rigtige. Og du har altså ikke ret lang tid til at bestemme dig, vel, når du sidder hos publikum. Eller sidder nogen. Nej, de skal helst være der med det samme. Du kan ikke gøre det om igen, vel? Hvis du først har... Jeg vil lige synge lidt af den første der. Men så glæde skifter, og dagen går sin gang. Jeg synger denne vise, den arbejdsløse sang. Det er jo min egen skæbne, der ligger gemt deri. For mig blev livet aldrig den glade melodi. Nej, den er ikke. Ja. Og det var altså, det kunne være, det var hans egen skyld, jo, det ved jeg ikke. Men så skulle jeg hellere synge noget andet, og der synger en lille sang. Det er en italiensk komponist, meget kendt en, der hedder Donizetti. Kender du ham? Nej, han er også død for mange år siden. Men med en bluse om min frakke. Det er en gammel naversang. Naver, det er jo de der håndværkere, ikke? Der er knald på dem, ikke? Med en bluse om min frakke og et voksduk om min hat, går jeg muntert op og bakke i den stjerneklare nat. Af de ting, som ellers plager denne verden rundt omkring, er min rensel kun tilbage, og i det er ingenting. Jeg var ung og smuk til lige, venner nok og lommen fuld. Jeg var elsket af en pige, der var lige så tro som guld.
Først gik glansen, så gik guldet, venskab gik med krus og fad. Og da hun var tro som guldet, fulgtes hun og guldet ad. La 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 Lad hvad der vil forsvinde, modgang skræmmer ikke mig. Bare stjernerne vil skinne, kan man altid finde vej. Om man så taber hovedet, når man tosser rundt omkring. Bare man ikke taber modet, så gør resten ingenting. Om man så taber hovedet, når man tosser rundt omkring. Bare man ikke taber modet, så gør resten ingenting. Hvad kan der være brug for her i eftermiddag, når du skulle spille? Ja, i eftermiddag, det er sådan et meget sjovt job. Det er et venskabsjob mellem Sverige, og det er et møde mellem Sverige og Danmark. Med Amager og deres venskabsby over i Skåne. Lindholm, tror jeg det er. Og de mødes efter en tur rundt på Amager, og der skal jeg bare lave en stemning, nogle skålsange, nogle svenske og danske skålsange, og en Amager-sang, og sådan noget, lave lidt hyggestemning. Okay. Og de snakker jo selv, og der er gang i den, men det er sådan, det job. Så du skal fornemme den stemning, der lige er der? Ja, men det skal jeg fornemme, og du har ganske kort tid til at gøre det. Hvis du rammer forkert, så skal du meget langt være heldig for at hive den op igen. Ikke? Jo. Så det er meget vigtigt, at man tænker sig om der. Du kunne jo prøve at høre med. Har du ikke harmonikaen med? Jo. Så tag harmonikaen på. Så kunne du prøve at høre melodien. Den går i A-dur. Ja, det kan du allerede. Jeg var inviteret til gilder hos en ven i Magleby. Og på slaget stillede jeg som gæst, så inderlig munter og kry. For at fejre fødselarens fest, der endnu i den er i Ry. Den skal du da med op og spille med på.
Kom ud. Tak for det. Det var jo sjovt. Nu skal du have 1000 tak. Selv tak. Tak skal du have. Det var sjovt, at jeg fik lov at være Tak med. for hjælpen. Jamen, det var skide hyggeligt at spille. Kender du en, som jeg måske kan få lov at besøge bagefter? Har du et nummer eller noget, så jeg kan høre noget mere om folks liv og musik? Ja, det tror jeg faktisk godt, jeg har, du. Jeg skriver et nummer til dig. Det lyder godt, som jeg kan prøve. Jeg skriver et nummer, og så ringer du, og han er rigtig god. Det lyder godt. Tak for det. Nu må du ind og spille igen. Tak for hjælpen. Jeg må skynde mig ind. Yes, farvel. Godt du. Hej. Det er Mette Katrine Jensen. Jeg har lige fået dit telefonnummer. Jeg spiller harmonika og er interesseret i folkemusik, og vil høre, om du vil fortælle mig om dit liv med musikken. Det lyder godt. Jamen, så ses vi. Farvel. Efter mødet med den lune sanger og fortæller Finn Alfred Larsen fra Dragør, fortsætter Mette Katrine sin søgen efter folk, som kan berette om, hvordan deres liv med musikken har formet sig, og måske endda give et par gode tips.